Hvad har du lavet, A.T.? Nu kommer den. Hvad har du lavet? Jeg har nogle videoer. Kom, det var 200 gram, A.T. Jeg er bare ikke nogen af dem nu. A.T. lad være, jeg brækker mig. Det er nok nu, A.T. Jeg tror, det var det. Hvor er det ulækkert. Der er meget, mand. A.T. flyt. Hvor er det ulækkert. Jeg har lige ved brække mig selv, mand. Lad være med at kigge på det, Alexander. Lad være med at kigge på det. Du har den derhen, mand. Hvor er det klam. Hvor er det ulækkert. Man kan høre, det vælter ud, mand. Jeg tror sgu ikke, du skal rende med. Det vælter ud, A.T. Hvad har du lavet, A.T.? Kan du fortælle mig det? Skal vi løbe, A.T.? Vi skal lige have en video af det. Ej, det er lækkert. Sådan der. Hvis jeg går hen til det, så brækker jeg mig til. Skal du have en video af, hvor jeg brækker mig også? Kommer der mere? Jeg er helt tår i øjnene nu, A.T. Hvad tror du ikke, jeg har? A.T, kan du lige fortælle os, hvad du har spist? Jeg har spist en pizza med tomat, ost og kebab. Altså bagefter så drak jeg en 1 liters kakao. Hvad med... Toms på 1 minut og 4 sekunder. Jeg fik en smule dårlig dag, og så kom sgu op igen. Fik du ikke også cola til pizzaen, A.T? Og jeg fik også cola til pizza. Nej, til anden, A.T. Fortæl det til den.